meget, meget stor stolthed helt herinde, at jeg kan byde jer velkommen her i boksen, her i Herning. Jeg lover jer, der sidder 8.000 mennesker herinde. Det er langt flere, end vi nogensinde har lavet show for, når vi snakker Supercross. Det er 17. gang, vi gør det her. Det bliver en brav af en fest, det lover jeg. I skal bare love mig én ting. I hjælper mig med at give den gas. I opfører ordentligt. Og I larmer alt det, I overhovedet kan. Kan vi sige det sådan? Kan vi sige det sådan? Hvis der er nogen af jer, der kan sige noget i morgen, når I kommer hjem efter i aften, så har I ikke gjort det godt nok. Er det en aftale? Det er godt. Lad os få præsenteret banen, som vi skal ud og køre på. Det er sådan, at dem, der kommer rundt og præsenterer banen, det er faktisk lidt af en sensation. Det er nemlig alle sammen nogen, der er blevet king of Herning. For jer, der har været her før, så ved I, at det er en helt ære at blive king of Herning, hver gang vi har kørt her. Og de der tre, de har opnået den succes. Der er faktisk en af dem, der har gjort det 2 gange. Ikke i træk, men 2 gange har gjort det. Og lad os lige få navnet på de tre, der præsenterer banen. Det er nemlig Cyril Coulon med nummer 21. Det er David Degali Eposti med nummer 4. Og det er ham, der har gjort det 2 gange. Og den tredje, der kører på banen, det er Daniel Siegel. Ja, kæmpe hold, det er en stor ære, det her. Vi skal have vores hjælpere på banen. Det er Herning Motocross, der endnu en gang for 17. gang stiller op og klar til at holde banen up to date, ved lige og så videre. Så de må så småt godt begynde at bevæge sig ud på banen. Dem for hens, nemlig Herning Motocross. Og der kører han med nummer 4. Han er double king of Herning. Og så vil I også set banen. Og så skal vi jo også have en på banen, eller vi skal have en herind, som jo ved noget om den her sport, fordi det gør jeg ikke. Ikke skide for at sige det på dansk. Ganske lidt i hvert fald. Og han kommer dernede fra et eller andet sted, og det er selvfølgelig, som det var sidste år, forrige år og for 3 år siden. Bo Speedy! Giv min hånd hernede! Sådan der. Man kan glæde sig ufattelig meget til det race, der er lagt op til i aften. Fredag aften, det var helt fantastisk. Vi havde motorcykler, der hang i hegn herovre med kører og det hele. Og en fantastisk finale med de 5 bedste kører, altså sidst i aften. Det er Yamaha Supercross 2011. Er publikum så småt ved at være klar til det race? Og kæft, hvor er det langt deroppe. Det har vi aldrig prøvet før, I lige frem at sætte i lag. Men det gør vi sådan her gang. I må hjælpe mig rigtig meget. Det er så stort herinde, at vi faktisk indimellem kan have svært ved at høre jer. Ja, det lyder fuldstændig åndssvagt, for I kan godt høre os. Men vi kan altså have svært ved at høre, når I giver jer står op og klapper og jubler. Jeg ved heller ikke, om man kan træde i tribunerne. Det er nok mest jer, der sidder for neden her. Det er trætribuner, ikke aluminium, som det var i gamle dage. Men vi kan jo lade det komme an på en prøve. Kan ikke lige prøve at trampe helt sindssygt meget i tribunerne. Også så vi lige får noget blod i fødderne, når I sidder til tribunen. Prøv lige at trampe jer helt vildt. Det kan man godt høre. Tak skal I have. Og så giver jeg også lige en hånd til pigerne, der kommer ind her. Og startnummerne. Og de kører, der kommer ind i første bil. Det er jo som det bare er, hvis vi plejer at starte med 3 indledende heats. Det gør vi selvfølgelig også i aften. A, B og C. Og nummer 6 er direkte videre i semifinalen fra de 3 indledende heats, som vi skal til i gang med. Resten kommer i opsamlingsteams, hvorfra de så kan køre sig videre i semifinalen.
Og så når vi kommer til semifinalerne, så tager vi den derfra. Men i hvert fald 6 videre fra de første indledende heats, og de er så småt begyndt at trække ind her til startbogen. Hvis man lægger mærke til den lille italiener her med nummer 4, så er han faktisk så lille, så han har træklodser med en 2 af slagsen til at placere under med fodhvilerne, så han kan få den rette balance, når starten den går. Det er selvfølgelig den dobbelte King of Herning-mester, David Eposti. Det er jo også Eposti, som er Supercross-landstræner for Italien. Jeg har lige en lille bøn. Jeg har en lille bøn til jer. Et eller andet sted deroppe, der sidder der en, der har været så fantastisk morsom i aften og taget en laserpen med herinde med grønt laserlys i. Den skal lige i lommen, fordi det er livsfarligt, hvis du rammer en af kørende i øjnene med den. Jeg ved ikke, hvem det er, der er deroppe, men lad os lige få den puttet i lommen. Tak for hjælpen! Og mens kørende de kører ind stille og roligt, så får de lov til at få alt den ro, som de kan få til at få den rigtige startposition.